Så skal vi velkommen til Maiken Matzer og Umahro Cadogan. I står bag bogen her, Rigtige Mænd går også i sort. Og det er jo om et temmelig alvorligt emne, nemlig at vi mænd, siger jeg, kigger på dig, Umahro, vi er i højere grad... der er simpelthen flere mænd, der begår selvmord på grund af stress og depression, end der er kvinder. Vi får mere stress, eller vi er i hvert fald ikke mere, men vi er værd til at bede om hjælp. Vi skal lige starte med at snakke om det her stressbegreb, fordi det bliver sådan lidt brugt i flæng. Altså, man taler om stress, om at være stresset, man taler om, jeg er deprimeret, men der er også depressioner. Lad os lige få det defineret. Jeg ved ikke, hvad med at tage ordet her. Hvad er der ved det? Altså, hvordan definerer I stress? Altså som psykologer, så definerer vi jo stress som en klinisk betegnelse, hvor man faktisk er så stressramt, at man skal sygemeldes, eller man har nedsat livskvalitet, man har mange stresssymptomer, man har et alt for højt alarmberedskab i nervesystemet. Det er først her, vi begynder at tale om reel stress. Alt andet er forstadier, og det er bare forhøjet stresshormon, men det er ikke det samme som at have stress. Det kan man kalde for travlhed eller hverdagsstress. Og det, der er ved det, det er, at fra naturens side er det en meget god funktion. Ja, nemlig hvorfor? Jo, man kan jo tale, der er en stressrespons, og så er der hvor det bliver til klinisk stress. Så stressresponsen er jo bare de mekanismer i vores nervesystem og krop, der gør os i stand til at kunne møde udfordringer, at kunne performe. På sin vis så er mennesket egentlig designet, eller alle pattedyr, til at være i en tilstand, der svarer til en kat, der ligger henslængt i en solstråle helt afslappet. Men nogle gange skal man jo fungere på et lidt højere niveau, fordi der er noget mad, man skal fange eller spise, man skal bevæge sig væk fra noget. Og så starter vi den her stressrespons, der får pulsen op, der gør, at vores tankefunktion kommer op i højere tempo, vores adfærd ændrer sig, vores følelser ændrer sig. Og det er jo meget godt, så man ikke bare bliver liggende i solstrålen, når man ikke skal være det, fordi der kommer en bil kørende eller noget den dur. Men så skal det her jo stoppe igen. Ja. Og det er det problem, vi løber ind i moderne samfund, at den her stressrespons, den bliver aktiveret, og så får den lov til at køre non-stop, i stedet for at man lander den igen. Der er ikke en resolution eller en afslutning, og det er der, det går galt med tiden. Ja, og hvad er det, der tipper der? Altså, hvor er det går galt for os? Altså, det er noget med, når vores ressourcer og det, vi skal nå, ikke rigtig stemmer overens. Jamen, der er ikke rigtig noget tidspunkt, det går galt. Man kan sige, at der, hvor man som regel opdager, at det er galt, det er jo, når folk bryder sammen. Ja. Det kan for eksempel være, hvis det her det har stået på i overvis. Jamen, på et tidspunkt, man kan ikke huske mere, fordi at vores kognitive evner, de bliver fuldstændig sat ud af spil. Det er det, man kalder den sorte klap. Man begynder at lave fejl. Man får det så dårligt, at man spænder op. Nogle mænd, de tror for eksempel, at de er ved at få et hjerteanfald og bliver indlagt og undersøgt. Så der er ikke sådan en tipping point. Det er noget, der udvikler sig over lang tid, og det kommer snigende. Og det er faktisk det, der er så tricky ved stress. Det er sådan en biologisk overlevelsesmekanisme, som gør, at i stedet for, at vi sætter os ned og lukker øjnene og finder roen, og dermed restituerer, så får responsen os til at gøre mere, fordi vores underbevidsthed tror, vi er ved at dø, simpelthen. Nu er den her bog jo særligt rettet til mænd, fordi mænd er værre til at håndtere det her, end kvinder er noget, der tyder på. Hvad er det med os mænd, der gør, at vi ikke kan håndtere det her særlig godt? Jeg tror, der er både nogle biologiske årsager, og så er der selvfølgelig også en masse, der er samfund og kultur. Men rent biologisk, så kan man se, at der er nogle forskelle på mænd og kvinder. Altså det vil selvfølgelig også se på udseende, men at når kvinder bliver stresset, så har de en tendens til at begynde at lave det hormon, der hedder oxytocin. Og det er jo også det hormon, man laver, når man er forelsket. Det er det hormon, forældre laver, når de sidder med deres nyfødte barn i armene første gang, og lige pludselig er der sådan et tæt bånd, hvor de er knyttet. Så det er jo et hormon, der gør, at man får lyst til at søge hjælp hos andre, man får lyst til at søge interaktion, være sammen med andre. Og det ser det ud til, at mænd ikke laver lige så meget af, eller ikke gør lige så ofte som kvinder. Og så er det lige pludselig nogle af de andre mekanismer ved stressen, der bliver dominerende. Fordi det, der også sker, når man går i det her alarmberedskab, det er, at man bliver lidt lone ranger, bliver enspænder. Ens empati, den mindskes, og det er jo også meget smart, hvis man tænker på, at det er en respons, der er designet til, at du står i fysisk fare over for en sabeltiger eller nogen fra en anden stamme, der vil slå dig ihjel. Du skal ikke begynde at tænke, skal vi lige sætte os ned og snakke om det? Du skal slå til eller løbe din vej. Og når der så ikke kommer noget oxytocin, som der også lige får en til at tænke, hov, jeg er presset, måske skulle jeg benytte mig, altså få hjælp af mine omgivelser, så får man jo den her Lone Ranger. Men der er jo også en masse, kultur og tillært i det, så man kan ikke sige, det er helt det ene eller det andet, men en kombination. Altså, I har inddelt den her bog i... Det er jo ligesom en rådgivning til, når man når de farlige niveauer. I har opdelt bogen i forskellige niveauer.
og der er det lave niveau grønt, som der måske virkelig ikke er nogen grund til at snakke så meget om. Fordi det er der, hvor tingene fungerer, og hvor vi har det godt, og det kører, som det skal. Så er der gult niveau. Hvad er gult niveau? Gult niveau befinder 70% af danskerne sig faktisk i. Gult niveau er, når der er forhøjet niveau af stresshormon i kroppen. Vi har nogle stresssymptomer, vi føler os måske lidt hektiske, vi sover lidt dårligere om natten, vi kan gå og have lidt spændinger i nakken eller i maven. Der er ikke noget farligt ved det. I vores definition er det ikke stress. Det kan blive til det, men det er det ikke, og der er overhovedet ikke noget farligt i det. Og det er nemt at gøre noget ved. Så er der orange niveau, og det er, når man går fra det gule i retning af lidt mere faretruende. Ja. Orange niveau, det er, når der er rigtig mange stresshormoner. Det er, når man begynder at udvikle sygdomme, ens immunforsvar falder, og man begynder at få alle influenzaerne. Man kan ikke sove om natten, man bliver kort på lunden, ens hukommelse begynder at blive svækket. Og vi har jo set utrolig mange mænd kompensere på det her tidspunkt ved at skrive gule sedler eller bruge en eller anden applikation. Men det er faktisk et udtryk for, at nu er der så meget alarmrespons i nervesystemet, at vi ikke har adgang til vores intellektuelle evner, og dermed kan vi ikke rigtig arbejde. Og der har vi en klinisk diagnose, som vi kalder for stress, og der skal altid laves en intervention. Det er da interessant, I skriver allerede i starten af bogen, hvis man er på nogle af de her niveauer, så læs endelig videre herfra. Hvis man er kommet til rødt niveau, som er det sidste, så kan man skippe alt det første i bogen og hoppe direkte til det, fordi så har vi simpelthen at gøre med kollaps. Ja. Hvordan manifesterer det sig? Typisk ved, at man en dag ikke kan komme ud af sengen. Eller for mænds vedkommende er det typisk ved, at man får så mange smerter omkring brystkassen, at man tror, man er ved at få et hjerteanfald, og så bliver man indlagt og undersøgt. Og den her dødsangst, som jo naturligt optræder her, er ofte medvirkende til, at nu rækker mændene endelig ud. Ja. Men deres koner har set det i lang tid og presset på, for at de for eksempel skulle gå til lægen. Ikke? I bogen der kommer I jo med forskellige råd til, hvordan man håndterer de forskellige niveauer. Igen, grønt niveau, der er ingen grund til at håndtere, fordi det er en velfungerende hverdag. Men en af de ting, vi ofte hører, det er, at stress og depression, en ting, der hjælper utrolig godt på det, det er emotion. Og I har en pointe i bogen, der hedder ja. Bortset fra, at det kan man sandelig også overdrive, hvis man er havnet i orange zone eller rød zone. Ja. Hvorfor? Hvad er det med emotion, der kan blive farligt? Jo, men det, altså næsten tænke, at jo mindre stressede folk er, jo mere motion kan de dyrke, men hvis man tænker på, hvad der sker, når man motionerer, i hvert fald hvis man motionerer hårdt, hvis man skal løbe intervaller, løbe langt, spinde, bokse, hvad gør din krop? Du tænder jo for alle de her mekanismer med alarmberedskab. Hjertet, det dunker, pulsen skal op, dine muskler skal spændes. Og det er jo lige præcis det, som der i forvejen har været kørt i overdrive i lang tid, når folk er kommet langt ud i orange zone eller på vejen i rød zone. Så dur det jo ikke at prøve at gøre mere af det samme. Det er jo, altså, fordi det kan folk ikke holde til. De har ikke ressourcerne til at håndtere at være så fysisk aktive. De har ikke ressourcerne til at restituere fra. Man det, der er problemet. Yes. Ja, i værste fald, og så, i bedste fald, så får man intet ud af det, man laver. Så det er også, men det er også derfor, vi siger, at der er en klar forskel mellem motion og bevægelse. Så det er jo rigtig godt at bevæge sig. Gå ud, cykle, sidde ude i skoven. Der er jo japanske studier på skovterapi, hvor folk, der er i rød zone eller orange zone eller på vej tilbage, der gør man det, man sender dem ud i skoven 3 timer, 2-3 gange om ugen, hvor de bare går rundt. Så bevæger de sig jo også, men de sprinter jo ikke rundt, de klatrer ikke op i træerne. Og så kan man se, hvordan, når man måler på det fysiske, men også på det mentale, at lige så stille. Råd i hele tiden til, hvordan man håndterer det der, dem er der masser af i bogen, men når man ligesom hvis man har fået konstateret det, man har fået gjort noget ved det, kan vi så her til sidst, Maiken, sige noget om, hvordan man så derefter skal håndtere sig selv, når man ligesom har været det der igennem. Ja. Og det var faktisk interessant. Vi havde jo et par cases med i går i Godmorgen Danmark, og der siger den ene så til den anden, de har aldrig mødt hinanden før, den ene siger til den anden, ja, jeg tror aldrig, jeg får stress igen, siger han så, fordi nu har jeg lært det. Jeg ved, at lige så snart jeg kan mærke, at det kører op, så skal jeg sætte mig ned med min kone, og så går vi min kalender igennem, og så sletter vi de næste 3 ting, der er. Og på den måde, så kan jeg hele tiden balancere det. Ja. Så han mente, han aldrig nogensinde fik stress igen, og han har jo fuldstændig ret. Han har lært symptomerne han har lært at mærke efter og stoppe op, og mærke efter og stoppe op. Flere råd til, hvordan man håndterer de forskellige niveauer af stress, som jo plager vores samfund, kan man roligt sige. Det er et problem, vi snakker meget om, og det bliver ved med at være der. Det er altså i bogen her. Rigtig mænd går også i sort. Maiken og Omar, tak fordi I kom. Selv tak.